der en del det her. Jeg har lige udgivet et nyt album. Det er på dansk. Jeg kalder det for Byen Kalder. Nu tager jeg på forårstur, og det bliver for fedt at komme forbi Elværket i Holbæk den 10. april. Jeg håber, du er der. Tjek www.vh.dk, hvis du er i tvivl om et eller andet. Vi er der, mand!